felt the earth beneath my feet. Sat by the river and it made me complete. Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting tired and I need someone to rely on. I came across a fallen tree. I felt the branches of it looking at me. Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of? Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. And if you have a minute, why don't we go talk about it somewhere only we know? This could be the end of everything, so why don't we go somewhere only we know? Somewhere only we know. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Well, not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. I am yours. Jeg vil jo gerne lave ting, vi kan godt lide at lave ting, vi føler Det er sommer, og et nyt kuld af 18-årige studenter står klar til at skulle flytte hjemmefra. Der er bare et lille problem. Mor, det der pulver, hvor skal det hen? Deres forældre har forkælet dem så meget, at man kan blive i tvivl om de unge overhovedet er i stand til at klare sig selv. Eksperterne taler om, at vi har et seriøst problem med den nye teenage-generation. De er curlingbørn, det vil sige, at de har været vant til, at der er nogen, der fejrer foran deres curlingkugle. Jeg har virkelig ingen idé om, hvad jeg vil. Gider ikke, hvis det bliver for besværligt. Ja, møgforkælet. Hamrende dogne. De unge i Danmark har en drikkultur, der adskiller sig fra den, man ser i mange andre lande i Europa, nemlig ved at drikke meget mere. Danske unge har rekorden som de unge i Europa, der drikker mest. Og hvor meget har du drukket i snit om dagen? Må man sige, okay, Roskilde trækker det måske lidt op, når jeg tænker over det. Roskilde er det i hvert fald en del. I hvert fald en ramme lidt over. Tænker du over, når du drikker så meget, så mange dage i træk, hvad det gør ved din krop? Ja, det gør jeg da. Jeg ligger der og tænker, shit, jeg kan mærke ondt i siden eller noget. Jeg burde nok lade være. Men så tænker jeg igen, så må konsekvenserne komme en gang om 50 år. Det kan jeg ikke tage med lige nu. Fuck the beat!
Hvordan oplever du ungdomskulturen i din hverdag, og altså, hvordan er de? Er de sådan selvsikre eller måske usikre? Nogle virker selvsikre, men jeg tror, at de fleste, kan man sige, når det sådan er overbygningselever, vi snakker om, så er de fleste af dem egentlig usikre. Fordi det er sådan en periode i livet også, hvor folk er meget usikre på, hvem de er og hvordan. Altså, der arbejdes meget med at søge identitet og finde ud af, hvor man er henne, og hvad vil jeg, og hvad er jeg for en, og hvordan kommer man til at se ud, og sådan nogle ting. Så jeg tror generelt, så er de unge egentlig meget usikre. Selvom nogen prøver på at virke sikre, fordi det skal man måske helst og være lidt ovenpå. Men jeg tror egentlig ikke, de er det, når det kommer til stykket. Hvordan opfatter du ungdomskulturen, og hvordan oplever du de unge i din hverdag? Hvad jeg tænker, når du spørger om det der, så ungdomskulturen, det er jo meget det her, det jeg oplever her, det er jo Paradise, det er Big Brother og hvad de nu hedder, alle de her forskellige ungdomsprogrammer, der kører på tv. De skaber en eller anden kultur for, hvordan de unge mennesker taler med hinanden. Det er både med sproget og også meget omkring, hvordan de unge behandler hinanden. Hvordan opfatter du så de unge selvværd? Sofie, det er jo et rigtig, rigtig bredt og stort spørgsmål. Der findes en pæn stor gruppe her, som har rigtig højt selvværd og som klarer sig på det meste rigtig godt. Og så findes der jo en rigtig stor gruppe af unge, som jo på grund af det her med kulturen og selvprofileringen, som dem, som har svært ved at kan profilere sig selv, dem, som har svært ved at være med der, hvor det sker, de har svært ved at have den selvtillid, der egentlig er brug for at man kan fungere. Men det er jo klart, selvtilliden, det er jo et af de aller største udfordringer, vi har. Hvad tror du så, der kan være skyld i, at de unge har så lavt selvværd, som de har? Jeg tænker jo langt det meste af tiden, eller langt de fleste tilfælde, så skyldes det jo de opvækstvilkår, man har haft. Men forældrene er jo ansvarlige over for deres børn, og jeg tror, det der er gået i mange tilfælde galt, det er jo det her med den her curlingkultur, der har været, hvor forældrene simpelthen rydder alle sten af vejen for børnene. Det kan man jo gøre, mens de er små, men på et eller andet tidspunkt, så får man jo en alder, hvor forældrene ikke er der mere. Pludselig rammer virkeligheden jo. Og hvis ikke man har lært at håndtere de der knups, som virkeligheden og verden den giver, så kan man godt få det rigtig svært. Det selvbillede, man har af sig selv, det krakelerer jo. Det er jo ikke bare lige til at løse det her problem. Man skal ind og samfundsmæssigt og have fundet ud af, hvordan løser vi det her. Jeg havde et interview med Frederik Christensen, som er tv- og medietilrettelægger, og I får interviewet her. Frederik, fortæl lidt om dig selv. Hej. Som sagt er jeg tv- og medietilrettelægger. Jeg er uddannet på Danmarks Medie- og Journalisterskole og har arbejdet med tv, primært i underholdnings- og reportagegenren på produktionsselskaberne BLU og Must TV. Mit arbejde består af mange forskellige dele inden for tv. Og jeg caster, deltager, researcher, planlægger optagelser og fungerer som instruktør. Og i tv-verdenen er det så kaldt en tilrettelægger under optagelserne. Gennem mit arbejde har jeg arbejdet med mange unge mennesker i programmer som X-Factors Talent, Dating in the Dark og også casting til Paradise Hotel. Så jeg har der nogle små erfaringer. Men jeg har den opfattelse, at de unge, jeg har arbejdet med, blot er en lille del af ungdommen i Danmark. Derfor mener jeg ikke, at det kan sættes lige med resten af ungdommen i hele Danmark. De unge, jeg kender til gennem mit job, repræsenterer unge, som gerne vil være på tv og vil have opmærksomhed. Det er meget svært at generalisere og sige,
om de unge de enten er selvsikre eller usikre. Ud fra de unge, jeg møder, varierer det meget. Nogen, og her tænker jeg mest på dem, jeg kender fra Paradise Hotel, har måske det større behov for opmærksomhed end andre, hvilket tyder på, at de måske har manglet den opmærksomhed tidligere fra deres forældre. Deres selvværd er meget lavt, og de har formodning om, at hvis de ikke bliver en del af tv-kendus glamour-verdenen, bliver deres liv meget bedre. Og igen, her tillader jeg mig at generalisere, selvom det ikke er helt fair, men ud fra mine erfaringer er det sandheden, desværre. Made a wrong turn once or twice, dug my way out, blood and fire, bad decisions, that's alright. Welcome to my silly life. Mistreated, this place misunderstood, knowing it's all good, it didn't slow me down. Mistaken, always second guessing, underestimated, look I'm still around. Pretty, pretty please, don't you ever feel like you're less than fucking perfect. Pretty, pretty please, if you ever feel like you're nothing, you're fucking perfect to me. You're so mean when you talk about yourself. You were wrong. Change the voices in your head, make them like you instead. So complicated, look how we are making, filled with so much hatred, such a tired game. It's enough, I've done all I can think of, chased down all my demons, I've seen you do the same. Oh, pretty, pretty please, don't you ever feel like you're less than fucking perfect. Pretty, pretty please, if you ever feel like you're nothing, you're fucking perfect to me. It's a beautiful day and I can't stop myself from smiling. If I drink and then I'm buying, and I know there's no denying. It's a beautiful day, the sun is up, the music's playing, and even if it started raining, you won't hear this boy complaining, 'cause I'm glad that you're the one who got away. It's a beautiful day.